ingen tvivl om, at den allermest centrale opgave, vi har foran os, det er at få genskabt væksten i Danmark. Og få genskabt væksten i den private sektor. At få den private sektor til at vokse. Og vokse på en måde, så vi kan ikke bare fastholde vores velstand, men fortsat også øge vores velstand. Så vi kan blive ved med at købe de varer, som vi har vendt os til. Og så vi kan også har råd til at finansiere en offentlig sektor, der stiller serviceydelser til rådighed for os. Udfordringerne, som du har set, hvad er det for nogle sten, der ligger på vejen foran os? Kan du nævne nogle omkring nogle af de udfordringer, du synes? Altså, jeg kunne have lyst til at gentage den, så at sige, udfordringen, det er for genskabt væksten. Ja. Så er der selvfølgelig nogle ting, vi skal se på i den forbindelse. Ja. Og ikke mindst der er hele vores arbejdsudbud helt centralt. Ja. Vi skal styrke helt generelt i Danmark, skal vi styrke vores konkurrenceevne. Og det, der er to felter, hvor vi for alvor skal sætte ind. Udover de generelle vilkår, som vi skal arbejde under, der kunne jeg også godt lige have lyst til at nævne, altså ved siden af det arbejdsudbud, vi har snakket om, så også at nævne skat. Fordi skat er jo også en helt central forudsætning. Det gælder både for så vidt personbeskatning og selskabsbeskatning. At der skal vi jo også meget gerne kunne være konkurrencedygtige i international sammenhæng. Og vi har et meget højt skattetryk i Danmark. Måske det højeste skattetryk. Så det er vigtigt at se på.